Merry Christmas! Hej og velkommen igen på Stabline til en ordentlig gang julehygge her første advent. Vi har en masse ting på programmet i dag. Vi har en lille jul, vi skal igennem, og vi har en masse vittigheder, vi skal fortælle. Og ja, den der griner, får vi straf. Og der har vi en masse ting, og der har vi julet derovre. Og det har jeg. Der har du, ja. Den her fine en her, hvor der er en masse sjove straffen på. Kan I nå at se, hvad der står? Nej, det kan jeg fortælle jer. Der står, hvad så vi? Det bliver en rigtig, rigtig lang første advent. Nej. Ja. Men det bliver rigtig godt det her, tror jeg. Men vi har også noget, Ask kan frem med, fordi vi har fået en lille gave fra en af vores følgere. Vi har simpelthen fået en pakke fra Lars i Langeskov. Tak, Lars. Tak, Lars. Lad os se, hvad det er. Det er spændende. Man kan ligesom fornemme, der er noget. Nå. Er det piller? Det er lidt... Hold da ferie. Prøv nu. Nej, den dufter af det, hvad det smager. Ej, hvor sindssygt. Altså, hvad det hedder, Lars han skrev til mig, om det var noget, der vi kunne synes var sjovt, og det synes vi. Og han nævner selv, at han har en kværn, en chilikværn derhjemme, hvor han drejer den en fjerdedel. Det kilder i næsen nu. Og kommer en fjerdedel på hans pizza, og så kan han næsten ikke spise pizza. Kan han ikke spise pizza? Så det har vi jo også med her på julet. Den hedder chilipulver. Og den hedder chilipulver. Der er det så meningen, at vi vil tage en pandekage og drysse chili ud på. En teske fuld eller et eller andet, og så det kilder altså og så spiser vi det. Tak, Lars. Det er mega fedt. Tusind tak, Lars. Og er det fedt, at der er nogen, der ligesom... Og glædelig jul. Så den lægger vi der. Så har vi også... vi har faktisk også en lille gave til den første, der skriver i kommentarfeltet. Hvad skal de skrive? Skal de skrive... glædelig jul. Ja, glædelig jul. Glædelig jul. Den første, der skriver glædelig jul i kommentarfeltet, får simpelthen sendt et par, eller 3 par strømper hjem i Danmark-farver her på adressen. Skal du huske at skrive jeres adresse. Måske privat til os. Og det er fra Copenhagen Bamboo, så får I sådan en gratis 3-pakke her. Bambusstrømper. Med post. Det er bambusstrømper, ja. Det er Copenhagen Bamboo. Ja. Det kan noget. Nå, så er vi i gang, og nu er det tid til den første joke. Jeg læser den lige hurtigt. Den har jeg lige læst, og nu fortæller den højt. Er I klar, drenge? Ja. Lille Lise sidder i stuen med fingrene i vejret. Hendes mor kommer ind i stuen, kigger på fingeren. Ja, kommer jeg og spiser dine fingre, lille Lise? Lille Lise, hun begynder at tude. Nej, mor! Det må du ikke spise! Det var den busmand, jeg havde tænkt mig at spise! Ja, så kører vi over til mig. Hvad jeg? Nej, så kører vi over til mig. Hvad er forskellen mellem en kvinde og en bog? Det ved jeg ikke. En bog kan klappe i. Ja. Hvad det hedder... Ring. Du har ringet til Vikingmuseet. Du taler med Rune Sten. Ej, stakkels Rune. Det er dumt, jeg alle sammen. Ja. Det er god den der. Okay, skal jeg lige... Så får vi jo en straf, når vi griner. Det skal vi. Og vi får et point med. Hvem er det straf? Er det så din straf, det der? Det er det så. Musefælde. Musefælde. Nej. Okay. Altså, jeg kan ikke huske, hvad aftalen var med det her. Det var det første. Hvis musefælden ikke klapper, så spiser man chili. Okay, hvis det ikke klapper, så er det ikke... Så... Ej! Fuck! Du har sat den forkert! Men er det altså, der skal have den straf? Nej, så skal jeg spise chili. Hvad?
Er det os alle sammen, der skal have en straf? Ja, eller grin jo. Au, for helvede! Hvad kunne du? De åbner neglen! Hvor er det dumt. Det er dumt. Har du klistret din musse? Hvordan gjorde du det der? Du moste bare den der chili ned på over pokker. Den bliver helt blå nu. Nå. Næppe vildt. Ja. Ja, for helvede. Jeg skal lige være med. Ej, den dufter meget stærk. Er I klar? Ja. Mor, må vi godt gå en tur ud i haven med faren? Nej, unger. Lad ham nu hænge. Fald kommer og skærer ham ned. Nå. Altså, det var jo sjovt. Hvad sagde? Der er en der. Den drejer jeg på så. Den drejer jeg på til Mark. Det er til Mark der. Der får Mark Jeg har allerede ondt i fingre. Chilipulver. Okay. Og der har vi jo så taget lidt pandekager med. Jeg er meget klar, Lars. Chilipulver. Det bliver... På en pandekage, ikke? Jo, så er pandekagen over til landet. Altså kun én pandekage. En pandekage bare, ikke? Nå, også kun én chili. Ja, sådan. Så ved jeg ikke, hvordan du vil gøre det, men det finder du ud Skal af. den fryse, eller skal det være med top på? Og det må gerne fryse. Den er meget stærk, den der Mark. Jeg tror, det er meget sindssygt godt. Kan du ikke bare... Den dufter virkelig. Ej. Okay. Der er i hvert fald chili på. Prøv lige at vise... Ja, prøv lige at vise pandekagen til folket. Kan du komme op overhovedet, gamle mand? Så håber vi kan gøre Prøv lige at se her, Lars venner. stolt. Ja. Altså, jeg vil bare lige sige, det her er nok den vildeste chilipulver, jeg nogensinde har set. Ja, den ser meget grumset ud. Ja, sindssygt godt. det gør den godt nok. Men Lars, jeg håber, du ser det. Men lad os ned med den der. Ja. Så Tak, Lars. se om du kan beskrive smagen, jo. Ja. Altså, umiddelbart til at starte med smager det meget af pandekage. Jeg har heller aldrig prøvet chili med på pandekager. Altså, nu kan jeg godt lide. Men så måske Brice, han kan... Skal jeg videre, men så spiser du... Jamen, han skal også kunne grine, jo. Ja, det er lige meget. Det er rigtigt. Er det ikke Nej, rigtigt? hvor smager det godt. Er det godt? Er den god? Det forstår jeg slet ikke. Nej. Det er også sindssygt stærkt. Og det var ikke en joke. Ej. Ja, der er ligesom 2 i 1, ikke? Jeg bliver her nervøs for det chilipulver der. Øj, hvor smager godt. Jeg kan slet ikke grine nu, hvis jeg starter. Jo. Det er virkelig godt med pandekage, det har jeg aldrig nogensinde. Sødt og stærkt. Ja. Ja, men jeg tager den næste så. Ja. Hvad sagde det ene skilt til den anden? Er du gift? Nej, jeg er skilt. Der er ikke noget, der er sjovt lige nu. Og nej, jeg griner ikke. Okay, så er det mig. Ja. Hvorfor har en isterning hverken arme eller ben? Fordi den er smeltet. Jeg ved det ikke. Det er fordi, den er vandskabt. Ja. Ja. Men dit arbejde, det synes jeg er lige voldsomt meget. Hvad kalder man en ged, som dyrker sikker sex? En gummiged. Okay. Det var også god. Det var sød nok. Hvad sagde den store skorsten til den lille skorsten? Det ved jeg ikke. Hvad sagde? Du får lille til at ryge. Og her. Ja. Det var god chili. Det er godt. Så er der den der ring. Du har ringet til selvmordslinjen. Bliver du lige hængende? Ja, den er også hård, ikke? Yes! Du må ikke grine af det der! Bliver du lige hængende? Ja, du lige. Tager du den? Åh nej. Åh nej. Åh nej. Ej. Wasabi. Wasabi! Det er til os begge to. Ja. Er det ikke? Jo. Det er det vel. Hvad vælger du så? Jeg tager skeen. Der er jo 2 slags. Jeg tager tuben. Du tager tuben. Helt sikkert. Jeg tager også tuben. Ja. Okay. Vi tager den samme ske. Ja.
Okay. Værsgo. Tak skal du have. Gud. Jeg ved ikke, måske hvis du tager fingeren, og så er det taget ud af skeden igen. Ikke? Den er lækker, den her. Den også. Hold da op. Det er en ordentlig klattig, ikke? Du har groet mos på dine fingre. Ja. Smager det godt, drenge? Næsten. Der er min el. Ja. Og nu lider vi alle sammen lidt. Men jeg kan ikke høre, hvad jeg siger. Det går lige op i turen. Du er lige så rød i hovedet som en... Ja, så er det dig. Ja, Marki. hvad var det? Ja. Lille Lise kom gående ud på vejen. Så kommer en mand og tager bukserne af. Og griner hun bare. Simon, du kan sgu da ikke passe mine bukser. Der kan jeg gøre bedre. Hvad hedder verdens fattigste konge? Jeg ved ikke. Konkurs. Ja. Ja. Det var stærkt, den der, var. Nå. Ja, det var rigtig god. Nå, også jeres. Jeg har sådan en ringe en mere. Ring. Ja, du har ringet til ishockeyhallen. Du snakker med Puk. Der var Mark også med der på. Nej, mand. Okay, ikke mere chili. Jeg tager en straf, jeg har kun 9 jokes. Og nu har jeg siddet og chili Lars. Det for sig. Skumfidus. Skumfidus. Og jeg har også behov for noget sukker. Hvad fandt vi ud af det med de her skumfiduser? Det ved jeg faktisk ikke. Var det noget med at... Og proppe en masse i munden, eller skulle vi have noget chili på, eller protein, eller sådan noget? Chili på? Ja, hvor man lige slikker på enden af en skumfidus, og så døber man lidt i chili. Det er da en god idé, er det ikke? Så får jeg også smagt det jo. Ja, og Mark han har smagt det. Han er igennem det der. Og mere chili. Ja, lidt mere chili. Værsgo med ven. Ikke? Nej, ikke noget chili. Nej, det får du her. Nå. Og skal du slikke på den først? Ja, du skal lige slikke på den først. Nå, griner du også? Ja, Mark han flækkede også lige. Ej, jeg tager noget af de chili. Jeg har fået chili. Ja. Ej, der. Ej, hvor lækkerier. Det er sødt og stærkt, det er faktisk bedre med sukker til. Altså pandekage. Har du lige spist en helt ske af det der? Ja. Det der, man kan smage Carolina Reaper. Du forstår slet ingenting. Du forstår slet ikke, hvad jeg lige har været igennem. Ej, den er stærk. Bare den der lille jeg tror. Og hvem tur er det? Ja, Ole nu. Det må være Mark. Alle børnene gik ud om hundelorene, undtagen Stella. Jeg kan slet ikke fortælle noget. Hun troede, det var Nutella. Ja, præcis. Fy for satan, det var også det var en ulækker. Nå, prøv at høre den her så. En politimand stopper en bilist og siger papir. Bilisten siger saks og kører videre. Ja. I er slet ikke klar endnu, kan jeg se. Overhovedet ikke. Så lader jeg skal. Ja. Jeg kan ikke komme over, at du har spist en helt ske af det der. Ej, Prøv det. Flot. jeg er okay nu. Jeg er ved at være. Min næse er så godt. Skal vi ikke lige spænde de der musefælder op? Bare lige for sjov. Det kan jeg gøre. Prøv lige. Jeg ved ikke, om lige ramte jeg en guld over, eller hvad skete der før? Okay, hvordan kan får bedst lide at kommunikere? Ja, det forstår jeg ikke. Nej, altså. Via mails. Det var det, hva'? Så Marki. Må jeg dreje på Marks hjul? Venter du? Kører vi den her til Mark? Hvad er det stærkt det der? Sådan det hulver der. Ja, det er heldigt. Wild bear. Øj, hvor er du heldig. Jamen, jeg er også tørstig, mand. Ja. Wild Altså, hvis man nu skal tisse først, fordi... Ja, altså... Det er også god, ja. Det man kan sige om den her øl, det er, at den er brygget på 25% rom.
Jeg glæder mig faktisk til selv at smage den. Ja. Undskyld Elvis. Og så er den på 10%, var den ikke? Ja, den er så på 10%, Ja. for ligesom at gøre det ekstra lækkert. Ja. Hvis jeg nu beder kameramanden om noget papir til min næse, fordi... Shit, det var vildt af chili der. Skål. Og tak. Tak. Tak for chili. Så, hvad det hedder? Alle børnene havde sex. Undtagen for han kunne ikke få den ind. Men det var værd for Knud. For han kunne ikke få den ud. Men værst var det for Lis. For det var hendes. Hun er godt nok... Og godt nok er hun rundt om gulvet der. Ja, hun. Ja. Kom nu dig. Ja. Så er det mig. Ej, jeg er altså nødt til at tisse. Hun er godt udsat. Jeg er lige nødt til at tisse. Hun er godt udsat hende lige. Altså... Kan vi tage en smøg så? Er det... Kan I lige være stille derovre? Så er vi er lige kommet ned på gulvet her til Mark. Måske var det lige overkanten med en skefuld af chilien. Ej, hvor er det stærkt, Lars. Så vi er alle sammen enige om, at den er stærk. Det maven. Det smagte virkelig godt. Ja, smagen var virkelig god. Men vi er lige nødt til at holde 2 minutters pause, inden vi går videre, tror jeg. Så hvad det hedder. Men nu, det er jo det, vi mangler i de andre videoer. Det er sådan en... Hvad sker der egentlig, når man spiser stærk chili? Jeg skulle slet ikke tisse. Eller det skulle jeg også, men... Jeg skulle også lige have det dårligt. Eller have Velkommen tilbage. Der var lige en lille krise. Der var chili-krise. Er filmer vi? Ja. Nå, okay. dejligt. Er vi klar igen, så? Ja. Så er vi klar igen, jo. Dejligt at se dig igen, Mark. Ja, tak. Og det var da lidt skidt med den der mave der, men du er på højt ben igen. Ja, det var... Ved du hvad, så fortsætter vi bare. Jeg tænker, barren er sat lidt lavere i forhold til, hvor meget chili, der skal blandt panden. Nej. Men tak, Lars. Det smagte virkelig godt, og det fungerede også rigtig godt lige indtil... Der var lige krise. Ja, jeg tror ikke, man skal tak for det. Hvem er det egentlig til at Jeg tror, det er mig. Jeg tager du en tår. Hvad hedder verdens færdigste konge? Nej, den har du fortalt. Hvad? Kom, har du fortalt. Nå ja, jeg har 2. Nej, så er der straf. Så må vi finde en straf til dig. Ja. Nå. Ja. Nej, men jeg tænkte, hvad med den her? Den der, hvad er det for noget? Jamen det finder du ud af lige om lidt. Nej, ikke på Adamsæbler, er du? Jeg skal ikke sætte den lige fast i. Hvorfor er den så stram der? Det ved jeg da heller Jeg ikke. tror, den er nødt til at sidde sådan her. Kan du ikke løsne den lidt? Er du klar? Nej. Vi skal lige teste den, tror jeg. Det gjorde det der. Det bliver sjovt. Nå, så er det din tur til at... Er det mig igen, eller hvad? Siden jeg ikke havde nogle gode jokes der. Ja, du må lige fortælle en, som vi En anden, ja, okay. Det gjorde det der. For helvede. Du griner. Du skal have noget med julet. Du griner også. Hvor er julet? Hvor er helvede? Jeg kan ikke få lov til at fortælle den. Nej. Kan jeg få lov til at fortælle den nu? Jeg lægger den her. Jeg tror, jeg lægger den herude nu. Så. Det gjorde godt nok ondt. Jeg synes ikke på. Nej. Man trykker på. Så, du kan jo ikke holde den. Nej, men jeg vil gerne lige fortælle joken. Så får jeg den tilbage, okay? Okay. Jeg kan ikke engang se ud af øjnene mere, men jeg er Kom nu. helt større. En dværg kommer ind på et værtshus. En af gæsterne spørger ham, spiller du kort? Han svarer, nej, jeg er født sådan. Det er tavligt. Han er en dværg. Han er ikke så høj. Spiller du kort? Han er godt. Altså, jeg har jo sådan en hel kategori herovre med det der med, at telefonen ringer, så hvad det hedder... Hvornår må man grine? Man må slet ikke grine. Du må slet ikke grine. Ring. Du har ringet til Zoologisk Have. Det er Bjørn. Jeg skal lige... Lille Lise kom løbende ind til moren. Mor! Må jeg få nogle kiks med over til naboen? Vi sidder og ser pornofilm. Ser pornofilm? Rolig, det er børneporno.
Det er ikke for børn der, vil jeg sige. Så drejer du det, Mark. Ja, jeg drejer på Det er Mark. jo også dårligt, man selv har valgt nogle, Ja, det er nogle gode. Ja, det videoer, skal man man lade selv med. synes er sjovt. Synes ikke, det var sjovt. Halsbånd, kom nu halsbåndet. Kom nu halsbåndet. Til Mark. Musefælde. Musefælge, musse. Vil du lade din egen, eller vil du låne min? Og den er let. Er der regler med musefælder, eller bare? Den skal svippe. Ja. Det giver sgu da et blot mærke. Men som du siger, jo længere ind man kommer, jo bedre. Hvis det er lige på neglen, som jeg har gjort, det gjorde sagde hun også i går. Ja, ja. Okay. Så er det dig, Bruce. Er det mig nu? Allerede? Jeg har lige sagt det. Nå. Jamen, har han ikke lige... Jo, det har han jo. Hvad er det, der løber rundt nede i en spand og siger dag, dag? Ja. Den kender I godt. Den kender vi godt. Det er en spandauer. Det er en spandauer. Ja. Nå. Og det tror du ikke, det var? Du tror, det var en frø, eller hvad? Face, kom nu for helvede. Ja. Koster altså, jeg forstår ikke, hvad er det for en, man skal trykke på? Hej, må Nej. jeg... Nå, det var den. Okay, ved I, hvor gammel en æble kan blive? Hvorfor kan man? En hvad for? El gammel. Ja. Ja, den kendte jeg godt. Nå. Men hvad med at tro? Du har lavet ballade på den? Det er den her. Det får man ud af at fortælle dårlige jokes. Du må ikke bare sige brut, brut. Du skræmmer mig jo. Det er Jeg dig, tror, det er du var dig, navn på. Jeg tror, Er det mig allerede? Ja, jeg har tisset i bukserne. Jeg har tisset i bukserne nu. Lille Lise slog en brud, men den lugtede ikke af en skid. Ej, hvor er I kedelige, mand. Det er helt sindssygt. Jeg griner ikke. Det går det der. Det gør bare ondt. Not a happy camper. Nå, så er det mig. For helvede. Hvilken musik lytter Ost til? Ost? Ja. Ostepop. Nej. Yes, man. Det er sidste gang. Det er sidste gang. Så må man lyde sidste gang nu. Det er kedeligt med de der, vi har prøvet hver gang. Wasabi. Wasabi! Det gør forhåbentlig ikke lige sådan, men... Pulver eller tube? Jeg er ligeglad, bare det ikke er chili på. Det er tube med pulver. Værsgo. Sådan der. Hvad skulle der med top på? Ja, det fik vi andre Er også. det bare... Det kan du også gøre. Det gjorde- ja, okay. Ja, vi andre skal også bruge den nu. Den er covid-sikret. Ja. Ej, hvor klar. Det smager godt. Du har ikke engang taget det hele. Sidst ned med det. Ej, hold op med det der pjatteri. Ja. Det går lige i tuden. Det gør det. Nå, hvem er det? Jeg har jo lige kommet med min ostepop, så Ja, det var ikke okay, sjovt, okay. åbenbart. Jo, det var den så. Ja. Altså, jeg har jo en mere med telefonen, der ringer. Hold op. Nu er det altså Askes tur. Nej. Du er også så... Ring. Hvad er det? Nå, nej. Det er trælasten. Du snakker med Palle. Palle, hvem? Du kan ikke bare grine! Det er Palle. Det er Palle! Så er du så. Nej, hold op, tak. Hvis det er halsbånd, så er det dig, der skal have det på. Det kan godt sige det. Chilipulver. Hvor scheisse, mand. Så kan jeg lære det. Ved du hvad? Laver du også en? Oh. Jeg tager altså ikke en helt skin, det tør jeg ikke. Det er kun mig. Nu har vi set, hvad der sker. Det var den voldsomt. Ja, jeg synes også. Med en helt stik. Hvorfor får jeg aldrig noget at drikke mere? Jeg vil gerne have noget at drikke, jeg vil gerne have... Du skal jo bare ramme på den rigtige, og så griner du. Kan jeg bare drikke den her så? Ja, jeg tager en øl så. Okay, så følg lige op, fordi jeg har også behov for mere væske. Ja. Jeg har taget væsken ud af min krop. Værsgo. Vil du selv hælde op, eller skal du køre? Hvad det hedder?
Haps, Ja. Ja. Nu håber jeg ikke, at jeg skal ned på toilettet, ligesom mig. Der er jeg ryster helt, mand. Jeg tager lige noget øl klar. Okay. Ej, Brice, for satan. Og det dufter også helt vildt, når man lige åbner posen, ikke? Men du har ret. Det er jo fremragende. Lille Lise var alene hjemme. Pludselig kom der en mand ind ad døren. Han havde en stor kniv i hånden. Han gik lige hen mod lille Lise. Men lille Lise var ligeglad, for hun vidste godt, hun ikke var et franskbrød. Okay. Jeg hørte det godt. Kan I ikke lide lille Lise jokes? Hvad er der i vejen med jer, mand? Det er sygt dem der. Så må du dreje hjulet jo. Ja, for helvede. Øj, det er stærkt. Ja, det er sindssygt stærkt. Bare ikke sige chili. Wasabi. Ej, så kom med det, mand. Hvor smed du skeen hen? Den er her. Vil du have pulver, eller... Jeg er ligeglad. Jeg har det dårligt. Jeg bruger fingeren til at tage det op med. Det var Hvorfor? Ja, ellers så skal vi jo vaske skeen hele tiden. Jeg ved da ikke, hvor mine fingre det er stærkt, den der. Chili. Må jeg ikke godt blive straffet med øl? Hvorfor skal du smage? Og det smager også godt øl. Hvor længe kan det være, at jeg kun har en tilbage nu? Ej, hvor er det ulækkert. Hvorfor skal du smage så salt? Er du glemt, du havde halvbånd på? Ja. Og chili. Det ikke kører nu. Hvem er det til at fortælle? Jeg har lige sagt det med... Nej, du har lige sagt det med Lise. Ja, så er det mig. Der er nok ikke nogen, der griner af dem andet end mig. Nej. Man bliver jo bange for at grine, når man sidder med en chilipandekage i munden. Hvordan kan det være, du kommet i det der wasabi noget? Det kan ikke kun være wasabi, det smager af saltvand eller sådan noget også. Nu tror jeg har en god en. Er I klar? Jamen, det er kameramanden, der har åbnet. Ja. Er I klar? Ja. Okay. Hvorfor blev der opfundet selvlysende kondomer? For at man kunne se dem i mørke. Ja. Så bøsser også kunne lege Star Wars. Kom, jeg sælger lige en streg med mig. Så drejer jeg lige på hjulet her. Ej, Mariette, den løber med det chili på der. Hold kæft, mand. Det var sjovt, det der. Og skidegod. Hasbro, ikke? Wild boar. Ej, det er jeg glad for. Ej, tusind tak. Vil du have topper? Ja, bare... Jeg har godt nok dårlig smag i munden. Har en eller anden mærkelig ord. Jeg synes, at jeg endda også skulle Det er jo nærmest en gevinst. Altså, jeg har ikke flere jokes nu. Jeg tror, jeg har en. Nej. Rolig nu. Med den der finger derovre. Jeg kan godt finde nogen frem. Skal jeg gøre det? Fordi vi er jo ved at være færdige. Hvem er det? Er det dig eller mig? Jeg har lige kommet med min Star Wars joke. Nå ja, så er det mig. Det er mig. Så det er sådan. Ja. Hvor mange indianere kan der egentlig være i et huletræ? Pas. Nej. En hel stamme. Det har jeg hørt før, den er stadig sjov. Jeg sætter lige en streg med mig. Du må ikke gøre det, når han ikke filmer. Dumme svin. Hvad blev det? Halsbånd. Af med mit halsbånd. For helvede. Det er dejligt. Det er... Det er... Prøv at sætte den på siden af ham. Skal den Ja, den skal sidde der, ja. Den sidder jo slet ikke stramt på ham, jo. Nej, det kan du jo tænke lidt over. Fedt nok. De store nosser, mand. Nej. Ej, du skal ikke rose så højt. Ej, må den gøre det så lang tid? Lang tid, det er ingenting, jo. Men så den tidligere halsbånd, der Det tænker jeg har også. hjemmetjening, tænker jeg. Ja. Og det er sjovt. Ej, det er ligesom at forstå, da jeg var lille. Ja. Alle børnene havde
væk fra læreren undtagen Max. Han snakker med en saks. Er du med? Ja, jeg er lige med. Hvad er det, jeg trykker på? Bare okay. Stop. Nå, Det gør virkelig ondt. Jeg glæder mig til at fortælle min næste. okay. Alle børnene løb over marken, undtagen Bo. Han blev voldtaget af en ko. Ja. Nej. Ej, puha. Chili. Ja. Okay, nu glæder jeg mig til at fortælle den her. Ja. Nu skal I høre. Den har lige sådan en follow-up, den her video, ikke? Ja. Hvorfor faldt lille Lise af gyngen? Det var sådan en lille stykke. Hun havde ikke nogen arme. Og så kommer follow-up'en. Bang, bang. Hvem der? Ja, i hvert fald ikke lille Lise, vel? Nej, det er rigtigt. Hun er ikke nogen Altså, arme. er der ikke straf for at have sådan dobbelt jokes? Er der ikke det? Vi må indføre noget. Jeg kan godt mærke, at han er ude i de sidste der. Han er lige Altså, sgu i de sidste han var mænd. faktisk den eneste, der synes, det var fedt. Ja, altså, vi er... Så er det dig, Mark. Så er det dig, Mark. Jo, det er dig, nu, Mark. Hvorfor sidder du og råber? Ja, jeg kan mærke noget. Men jeg tror, det er fordi, jeg sveder sådan Ja, så ekstra det er også godt varmt. til. Det er også varmt. Jeg har ikke. Har du ikke flere? Jeg har en lille en her. Hvorfor bliver den ved? Hvad? Det ved jeg ikke. Den sidder på sådan en timer. Så prøv at google imens. Ja. Hvad sagde præsten, da han satte sig på Bibelen? Kors i røven. Og så sætter jeg lige en streg med Mark. Hvorfor bliver det ved så længe? Hvorfor sidder du og gemmer? Det der. Prøv at, du tog den fra min hånd, og så smed du den derom, og nu har du trykket på den 48 gange. Nej, det har jeg ikke. 3 gange har jeg trykket. Kan du sætte den på ekstra kraft eller et eller Nej, andet? nej, jeg sætter den på Den er sådan på en... det laveste, tror jeg. Den sidder på sådan en til vand. Den betyder... Nej, Gør man sig selv. Drejer du lige hjulet? Ja, Mark? jeg lige hjulet. Jeg kan ikke Så gør mere. jeg det. Er det til Mark, eller hvad? Ja. Nej, han bliver ved. Jeg synes, at han er for meget. Det er gaven, der bliver ved at give. Det gør det. Det er dejligt, at der var med som gæst her i Dublin. Shot. Shot! Det er jo det gode. Nej! Altså sammen eller bare mig? Og jeg tager også en. Skal vi tage Vi en? tager alle sammen en for julens og første advents skyld. Glædelig jul. Ja, Glædelig jul. Glædelig jul alle sammen. En på her. Og den smager godt. Hold da op. Så en lille jordbærshot. Det var det godt nok også, ja. Det smager tyggegummi. Jordbærvodka, tror jeg. Okay. Ja, jeg må lige give op igen. Nu er tingene blevet rigtig hårde. Og vi har jo en, som ikke har haft det så hårdt. Synes jeg. Synes du? Ja, som, jeg synes, at han har jo godsøjne vundet, fordi han har ikke grint så meget. Så Ask, han skal lige prøve det der Hesbon, han selv har købt. Det kan jeg prøve at sige, det er det synd for dig, så jeg at du ikke har kigger været på. med i klubben. Det synes jeg også. Så har vi alle sammen prøvet det, ikke? Prøv den på drøblen. Det har vi ikke prøvet nu. Au, nu kommer huden i klemme. Ja, det er også godt. Kom, Så, skål. ja, men skål alle sammen. Og glædelig jul. Prøv at trykke. Tillykke. Så Nå, jeg har den her. Er det den der, man trykker på? Nej, det er den der ude. Tryk Den der, på den den. der. Den der. Den der? Ja. Nej, den er gået ud. Nej, den er gået ud. Den ej, hvor er ærgerligt. Det var, nej. Altså, sådan der. Lige. Sådan der, ja. Ah. Rolig nu. Ja, det gør det nu. Ja. Nej, Den virkede. du kan ikke bare tage den af. Hvad har du sat den på? Hvad? Du har skruet op for den. Det har han jo! Har du skruet op? Jeg har slet ikke trykket på noget. Jeg har kun trykket på Y. Det var sindssygt, det der. Har du kørt den på 41? Hvorfor tror du, jeg har ondt over det hele? Du skal sgu da ikke skrue op. Jeg har da ikke skruet op Den for var noget. jo næsten på det højeste. Jeg har kun trykket på Y. Tak Nu for vil jeg det. bare lige sige, I Ja. skal ikke prøve det her derhjemme. Nej. Og jeg er Ja, Og det her, det er elektriker. ikke legetøj. Nej. Det er ikke for børn. Jeg vil bare lige sige, jeg er elektriker, og jeg har fået min stød. Men det der, ikke? Det er altså ikke sjovt. Så vi håber, at vi hører fra jer den første kommentar i feltet. Ja. Første kommentar i kommentarfeltet, der siger god jul. Ja. De får det her strømper sendt hjem. Eller glædelig jul, var det ikke? I den Glædelig rigtige- jul, ja. I den rigtige størrelse. Ja, lige præcis. Så
Vi kontakter dem, der skriver først, og så kan I sige jeres adresse, og så får I nogle lækre strømper for at komme ind bagud. Og jeg tænker også, at vi udtaler næste gang, vores næste video, hvem der er med, ikke? Hvis man må det. Ja, det hvis tænker de har jeg. lyst til at blive kaldt ud i... Ja, det kan være altid... Lars, jeg har en lille hurtig besked til dig. Tusind tak for det chilipulver der. Hvor kæft, hvor er det sindssygt. Det var vildt. Det er godt lavet. Det er rigtig godt lavet, ja. Det kan vi godt få lidt mere sjov med en enkelt. Det kan vi i hvert fald. Vi vil rigtig gerne sige glædelig jul herfra, og vi ses i andet afsnit, den anden advent. Advent? Ja, det er det jo. Det må det være, ja. Så hvad det hedder... Husk at like og subscribe, som man meget siger. Ja. Og det kan godt blive vildere. Vi er oppe på 118 118 abonnenter nu. Ja. Så det er vi rigtig, rigtig glade for. Det er så sjovt. Ja, og det kan kun blive vildere, som jeg skal altid sige så. Det kan godt blive vildere. Skål! Ja, skål! Og glædelig første advent.